Stor fadøl, og så linjeakvit i rigelige mængder. For nu at se lige ud, jeg bliver skidefuld. Har du en klassik? Ja, det har vi. Stor klassik. En stor klassik. Ja, tak. En klassik, hvis du har. Hej. Hej. Har du rosé? Ja. Er du rød Aalborg i? Nej, det er der ikke. Nå. Nej, det må du heller ikke, når du kører på knalderen. Men... Nej. Jamen, jeg skal jo ikke køre bare. Ja, en enkelt. Det gør det ikke, der. Et enkelt glas kan vi vel godt, selvom vi er på jul, ikke? Men skal vi ikke Johns ånd? Ja. Vi har en enkelt fadøl. Ja, så nu har jeg også sat knalderen for i dag. En øl, det er der gerne ved om. Skål. Kan man få en hurtig her? Jamen, skal vi tage det, min far kaldte den slutter? Hold nu kæft. Så vidt jeg er orienteret, herr Peter Ingemann, der er sgu da de samme regler, når man ligger og kører på en knallert, uanset om den har små plader eller ej. Hør nu her, det er jo klippet sammen her 30 dage, og der var også en, der skrev, du får godt nok mange fadøl. Jeg fik det én, hvis det gik højt en dag, ikke? Men når det er klippet sammen, så er det klart. Men det er sgu da også din spåhundnæse, der lige er i sporet hele tiden. Nå, der kan være en øl, der kan være en lille dram i, der kan være en drab i sigte. Der skal Peter Ingemann sgu lige ind med pukken, du. Det lyder så meget Bjarne Lille, det der med, skal vi lige have en slutter? Bare op. Knap to. Bare op. Nå, Peter, prøv at høre. Og Johns ånd. Vi sender jo direkte aldeles live her på TV2. Ja. Det er jo en helt anden udgave af natholdet, end det plejer at være. Og det kan også være, det underbæren, der begynder at kigge ind nu. Jeg synes, der stemningen er fuldstændig, for jeg lader sprit her for helvede.